det må være fuldstændig sindssygt, det der kommer nu. Jeg tør slet ikke. Hvad fanden? Der er brev! Det er jo fuldstændig vanvittigt med et brev her efter frokost. Altså, det havde jeg slet ikke regnet med. Er der brev? Det er klart, at Bob han siger, der er brev, der går fuldstændig i panik. Hvad kan det være? Har du lagt det her? Ej, ikke rørt det. Ej, jeg tør ikke kigge. Jeg åbner jo brevet, ligesom jeg plejer, men jeg bliver nødt til at tænke lidt taktisk her. Hvad fanden? En tilbudsavis? Ej, oh my god. Der ser en tilbudsavis, der kører mit hoved bare rundt. Altså, jeg tænker, det må være fuldstændig sindssygt, det der kommer nu. Jeg tør slet ikke. Det der, det kender jeg. Det er jo krydder til 8 kroner i Lidl. Det er klart, krydder til 8 kroner, det ændrer spillet. Og så i Lidl, det er crazy. Hvad står der her? Da der faldt papir ud af tilbudsavisen, og jeg læser det, så fuldstændig i chok. Kære deltagere, I bliver nødt til at gå ned i Lidl i uge 15 og købe krydder til 8 kroner, før det er for sent. Tilbud varer ikke evigt. Det er klart, da Bob han siger, at vi skal skynde os i Lidl, der tænker jeg kun én ting, og det er løb. Det er vi nødt til. Jeg er pisse sur, altså jeg er fuldstændig rasende, fordi Oscar han kom først, og han købte simpelthen alle poserne, så jeg kom hjem med en tom kur, og det er slet ikke i orden, altså jeg er rasende lige nu. Yes, mand, jeg fik krydder til 8 kroner, og jeg vidste bare, at det gav mening at løbe.